Reben og Nissen. Et digt skrevet af Carl Erik Forslund. Oplæst af Richard F. Jacobsen. Over marken er der fred. Reben sniger sig afsted. Stjernehimlen lyser. Mellem røm og birketræer lister reben, og han er sulten, og han fryser. Hvor er det lyst i nat, man skulle tro, at det var morgen. Tænker han, og som en kat, lister han hen imod gården. I varmen bag en rude, lyder der snakker latter. Reven lytter herude, ikke om han fatter. Menneskets munterhed, så vender han sig og lunder ned. Til stallen, lyset har gjort ham ør. Han kigger om bag en dør. Fred og ro i bås og bur. Her står vist ikke nogen på lur. Sikke et held, sagde reven. Mod hønsegården lister han. Men pas på, der står en mand. Hvad er det, han har i næven? Nej, han ligner kun en mand, selvom han er godt i stand og har skæg og hue på. Er han lille og reven må, næsten synes, at han er kær, og han har ikke noget gevær. Er det mon en plageånd, og hvad er det fyren laver? Men så mærker reven en hånd, stryge hen over ryggen og tænker, det må være lykken. Selvom sulten knæver, hvad er det du pønser på? Du må lade hønseflokken gå. Sådan siger den lille fyr. Hør nu Mikkel, tænk om igen. Hvis du stjæler bondens dyr, går det meget galt, min gamle ven. Så fjerner han et spindelvæv og stiller en skål for en Mikkelrev med noget, der lugter herligt. Æd dig nu med, for dette her er dejlig julegrød, ja det er. Og reven æder begærligt. For at få mavesækken fuld, hugger han i sig som en ulv. Vred og fornøjet gnasker han. Han smasker, gumler og slikker. Og kigger på den gamle mand, der mumler, ler og nikker. Reven lister stille ned mod skoven og sit skjulested. Midt og glad og næsten snorende i hjernen, tager han himlen i øjensyn over skovens sorte bryd. Blinker morgenstjernen. Nissen, skrevet af H.V. Kålund, oplæst af Richard F. Jacobsen. Kokkepigen. Du lille nisse med huen rød, du skal også have din julegrød. Husmoren. Der er ingen nisse, lad dig sige, da smilede den gamle kokkepige. Han bor i kæler, i stald, på kvist. Den skælm, han stjal mig dog pølsen sidst. Og grøden blev ned i stallen sat, og da listede fra køkkenet husets kat. Den næste morgen den gamle kom og råbte, da hun fandt skålen tom. Hvem uden næsen kan grøden spise? Da måtte katten i krogen fnise. Nissen og rotterne. Skrevet af Margrethe Munthe. Oplæst af Richard F. Jacobsen. På loftet sidder nissen med sin julegrød. Sin julegrød, så god og sød. Han nikker, og han spiser, og han er så glad. For julegrød er hans bedste mad. Men rundt omkring står alle de små rotter. Og de skotter, og de skotter. Vi vil så gerne have lidt julegodter. Og de danser, danser rundt i ring. Men nissefar, han truer med sin store skæg.
vil endnu se at komme væk. For jeg vil have min julegrød i ro og fred, og ingen vil jeg dele med. Men rotterne, de hopper og de danser, og de svinser, og de svanser. De kigger efter grøden, og de stanser, og de står om nissen til det ring. Men nissefar, han er en lille hissiprop, og han gør et hop. Jeg henter katten, hvis I ikke holder op, og når katten kommer, skal det nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange. Åh, så bange. Åh, så bange. De vender sig og danser et par gange. Og 1, 2, 3. Så er de væk.